efter en læge. Christian? Er du okay? Kom. Jeg savner dig. Jeg savner også dig. Skal jeg tage med? Jeg skal afsted nu. Hvad nu, hvis jeg rejste mig op i stedet for dig og sagde et par ord om dig? Et par ord om, hvor syg du var i din barndom. Hvordan du altid skulle ødelægge alting for de andre glade børn. Hvordan du stjal deres legetøj og brændte det, mens de så på det. Og forkvaklede en sjæl, du altid har været. Du kan også fortælle om, hvordan din far og mor måtte tage til Frankrig og prøve at få dig ud af et nervesanatorium, hvor du lå lige så syg i hovedet, som du altid har været, pumpet op med medicin til stor fortvivlelse for din mor. Jeg kunne også sige noget om, hvor talentløs du altid har været med kvinder. Skønne kvinder, som du bare lod passere forbi år efter år, fordi der er så uendeligt lidt mand i dig, Christian. Jeg kunne også holde en tale. Der er din søster. Hvad siger du til det? Sagde hun nogensinde farvel til dig, Christian? Hvad? Nej. Var der et kort, et brev eller noget? Nej, intet. Det var der på en mærkelig måde til os andre. Og det var der måske nok en grund til.